Halløj, og velkommen til. I dagens episode, den har ikke som sådan noget formål. Altså, ligesom mange andre har, for jeg har haft en challenge, eller vi har spillet nogle game modes, eller sådan ting. Det er bare en masse clips af mig, der spiller squats med forskellige mennesker. Først, der var der med Bimse og Matti og Bondak, og så er der noget med Versinger var med os. Og så var der bare os tre tilbage igen, og ja, der er sådan lidt forskelligt. Det er optaget over 2 dage, fordi jeg ikke lige vidste, hvad der skulle optage. Der var ikke rigtig nogen sjove game modes. Der var det der Glide, men det forsvandt jo, og så var der Sniper Shootout, det overvejede jeg, men det var squats, og det ville jeg andre ikke, hvis det ikke rigtigt. Vil jeg gerne prøve den her nye sniper? Jeg prøvede den lige lidt blandt nogle af de her clips, men ikke så meget, vi nåede at prøve den. Jeg døde ret tit, men jeg synes ikke rigtigt, man rammer så godt med. Jeg foretrækker en heavy sniper. Jeg ved ikke hvorfor. Men ja, nyd episoden. Så skal jeg også huske at sige, at I kan bruge min kode herinde i itemshoppen. Den hedder bare Kønne, så støtter I mig. Så det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Hvad synes du om den nye sniper? Det er Game Boy'er! Fucking endelig får den nye sniper! Så kommer der et tryhard squad og skal ødelægge alt for mig, altså! Awww. Jeg skal vente til den der grine emote lige nu. Du har ellers 4 øjenspåner, du burde se dem bedre end alle andre. To dem? Jamen altså... De to på mig. Nogle tries, nogle no-lifer, som kommer hjem fra folkeskolen, og så sidder de 14 år med pumser i hele fjeset, altså. Har du det godt for dig? Nej! Nå! Supermoon! Nå. Piss hammerne galt! Min mobil er blevet sådan helt skæv. What? Hacks! Kæft, den hacker! Ja! Få nu væk, mate! Han er nok nedunder. Jeg kunne. I love you. No problem. Du er klar til zipline hoppet. Jeg ramte ham! Ja. Han er rigtig sød, han er. Jeg ramte ham for 100. Han var meget forvirret. Var han der? Han var rigtig forvirret. Jeg klart rammer ham op på, eller fra et fly med en silent sniper. Jeg stod sådan og kiggede på ham, han reagerede ikke rigtig. Åh, der kommer en med ballon! Ham 44. Du skulle have vinget ind til ud. Hvad fanden laver I? Jeg stod og hoppede efter dig. Vi skal over rest. Fun dog. Skal mange med? Jeg skal med, skal jeg? Vi kan rest dem. Der er en med en par ballon lige ned øst. Jeg rammer en minigun. Det kan han lave. Jeg kan godt se, at han ikke husker det. Jeg ramte ham 2 gange for 23, han var den værste. Fuck, er du ovenpå? Nej, lige der, lige ned foran os. Han er nok. Og så går sådan bort til ham. Men til du bag dig! Vent op! Nej! Oh fuck. Du fik den. Nej, jeg gjorde ikke. Jo, du gjorde. Nej, jeg gjorde ikke. Han er videre, mand. Han var mig. Jo, jeg gjorde. Men nu... Ja, det er det, du sagde. Undskyld, jeg troede ikke, man fik. Jeg ender nok, ham stakker af. Nice. Helt langt. Bimse sniped Harry Potter. What? Get sniped. Det var fordi... Lad os lige få den her over. Åh, jeg du skal ikke komme af. Nej, men jeg tror ikke, jeg kom på, men jeg tror ikke, jeg kom på. Fuck, det ryster det her. Nej, jeg skal sgu ikke. Så meget, nu dør du til fall damage. Kom så, Mathilde. Go. Åh, fuck, man hopper langt. Jeg har det fint. Til 0 fall damage. Fondak, det er planlagt. Han er headshotet. Han er headshotet. Sådan, Mathilde. Det er 27. Han ramte engang. I er virkelig lukket. Han er ved. Han er headshot 3 gange. Nice. Og på bakken, eller? Ja. En nok der på bakken. På bakken. Mathilde! Minis. Er du klar? Nej, her. Belønning. Ja, der er nok en her på bakken, og... Dem har jeg mange af dem der. Det kan du se. Frem med minigunnen! Jeg var lige ind i det der. Oh fuck. Der er en nightlight, der er hvid. Der er en close. Ej, og der er også en, der ramte 105 herovre.
Au. Nej, Lein, han er død. Ja, for os. LOL! Hvordan fik du også den anden? Åh, oh, hvor er det godt. Hvor er det godt. Yes! Let's hop, hop. Hop, hop, nej. Skal vi lige prøve noget? I hate my life. Au! Fint spil. Lige hop. Har du medkæld, eller hvad? Jeg har 3. Okay, godt nok. Jeg fandt også et eller andet i stedet. Hvordan det? Prøv lige igen, prøv lige. Hvordan? Jeg skal lige gå op på bjerget og gøre det. Nej, tak. Jeg tror ikke, man tager forlamme, så vidt jeg husker. What? Det tror jeg, det er. Men du tog da ikke forlamme, der? Nej, fordi det var en lang flad vej hele vejen hen. Nå. Hop. Lige. Ui! Oh. Det gjorde man ikke. Men jeg fløj ikke langt den her gang. Nej. Hvad? Hvordan er det så lidt? Hvad? Hvor er han anden? Der er 3. Okay. Det er russeren om derovre. Ja, men vi får! Fint spat! Hvor er efter, at jeg går igen? Vi brugte alt vores tid på at lege, så vi har ikke bare med. Ej, det skal jeg rigtig lukke. Der er en skar og en legendary pump. Fint spat. Hvorfor er der 4, der spectator mig? Der er en på mig. Ja, på mig. Det er et par beskæld. Så lad mig det der. Grædder mig 5 gange over. Jeg er nok ind over. Der er en Lorraine lige min nades, mand. Kom tilbage! Puff! Det var nede af en afstand. Nej, tog han ham lige! Ej, kæft ham, da han skal... Der er lidt med ham. Nej. Ej, lad være! Hallo. Let's go. Hallo. Vi lige ved vinden her. Der er en fuck lige du bliver sådan. Nej, han havde ikke givet. Nej, Mario, nej. Hold da op, jeg skal skrue ned for hende. Hun ved godt, du streamer. Okay, godt. Bim, skriv lige, når I er færdige, okay? Så vi er færdige lige nu. Vi er færdige. Nå, jeg troede, I sagde... Ja, det var vi også. Der var en tilbage. Okay. Solid gold. Så er der rigtig mange til det, så kører jeg mig. Det tror jeg gerne på. Han har fly ned i hovedet på os. Det er sprang, ja. Han hoppede ud. Han er inde i livet. Han nok. Det er altså heller ikke nogen, kan man sige. Der er 2. Og snipe, død. Nice. Han er hvid, ham der. Jeg er pisse dårlig lige nu, faktisk. Er det ham? Nå, der. Han er headshotet ham på vingen. Han er ikke med. Han er nok ham på vingen. Ham den ene, han forestiller sig. Han er nok. En har ude. Hvorfor? Han er ramt sådan 50. Ja, han er nok mig. Hej. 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 Åh, hvad lavede der? Åh, oh, det er en særlig snak. Ja. Det var det første, jeg fandt igen. Det er lige over. Hvorfor er det, sådan hopper, når jeg lige er? Jeg har ikke skyldet, når jeg ser frem. Ja, det er ikke hey, wow. Okay. Kommer lidt sent til festen her. Åh, det er ikke. Åh, det tror jeg faktisk var ham. Hallo? Åh, der skød, var det ikke? Jeg faldt ned. Det var mig. Ja. Han er nok kommet ned. Nu er de high ground, mand. Har I taget ham op på bjerget? Nope. Nej. Der er en, der ligger om bag en sten af det. Ja, ham har jeg ramt lidt. Åh, det er ikke. Så er der ham op på bakken, der. Haha, jeg fik ham! Nej! What? Du tog mig kill! Jeg skød bare væk! Jeg trappede ham. Nå, var det dig, der nakkede? Jeg kom til at headshot. Jeg ved det ikke. Jeg headshot. Jeg var 62 til sidst. Åh, han dapper!
Han dabber! Nå, K-man der. Han dabber, han kækker. Damon, han kapper. Hello! I was under the impression I would get Battlefield with my graphics card. Og så når de siger, that is a misunderstanding, så skriver du bare tilbage, no. No. Gratis. Dang, jeg bliver finished. Wow. Dang it. Jeg ved ikke hvorfor. Du løb lige foran mig. Jeg troede bare, du skulle mig. Jeg går det for. En mere. Jeg besøger mine rockets. Eller. Haha, prank, det er kun mig, der kan være ham. Lol. Hvorfor fanden? Ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg... Wow. Jeg blev faktisk bange. Ja. Ja, det gør jeg da også, men det var så kun også mig, der skulle burde blive. Hun flygter ned her nu. Han er nokt. Det var min skyld. Holy! Okay. Ja, jeg har skjold. Det er ikke noget skønt. Ja. Oh god, dang it. Og blev vi nødt snak? Kan det godt. 40 sekunder til, vi skal. Ja. Marko, de er. De er alle tre der. Jeg kan det. Man skal have A, jeg skulle ind i stedet for. Det kommer et andet hold dernede. Ja, jeg nødt. Nødt ind dernede. Nå, der er mange dernede. Yep. Lige det, den intet liv. Han har intet liv, ham der. Lige sådan, at jeg ikke kunne. Ja, han er han nok sig selv. Nå. Du har skyder, du skyder. Ja, han gør. Men vi skal i zone. Vi skal jo lige have droppet ham. Pain low. Men han bygger lidt. Kan han lære med det? En, der bygger over dig, kunne. Her, bims, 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 bims. Så. Bims. Og så flyver vi en tur. Bare kom nu. Skal vi bare flyve? Okay, ja. Kønne? Ja, der er en, der får skud på mig ude foran. Jeg kommer bag. De kommer nemlig dernede nu. Hvor nu? De andre kommer nu. Ja. Jeg ved ikke, hvor fanden han er henne. Her er en nede. Og der er en der. Hvor er I? Der er en, der prøver at bygge over mig der. Der er en lige her, Maja. Bæk nok, skønne. En nok. Nede ved Kønne? Ja. Det er nok. Nice. Det må være de sidste fire, der er her, hva'? Ind i ruinerne. Yes. Det er nok. En løn. Det kønne. Sidste der på mig. Det er nok. Fik du ham der? Nej, det gør det ikke. Var der kun dem? Var der ikke andet hold også? De døde af dem, tror jeg. Ja. Det er fedt. Åh, jeg har ikke mere. Åh. En løn. En nok. En på mig. En nightmare. Bare vent, hvis man havde... Nej, hvor er det dig, kønne? Skal vi lade mig spille med ham nogensinde? Ja, det synes jeg er en god idé. Ja, det ja. Jeg er rar om ikke, hvis han begynder. Nej. Overhovedet ikke. Hvad jeg tænker? Har du tænkt dig at riste mig, eller? Jeg vidste ikke, du var... Jeg sagde, har du lige kønne? Det var han. Hvad blev det på? Eller var det lukket? Ja, på en eller anden måde. Hvad har du på? Nej, hvad med det der, hvis jeg falder ned, så... Oh. Yes! Nej! Det var først meget vores bus. Oh my god. Oh my god. Bøbse din kant. Lad være med det der. Bloom, tak. Ja. Nok det. Der er en, der sneak. Han er ramt ret hårdt. Ja, men han... Åh! Åh! Den hoppede jeg sgu lige over den der. Jeg ved, men what the fuck, du slår ham op? Han døde hun der. Det er knocked up. Okay. Cut. Ja, Riffs. Awesome. Ah, cut.
Ved at restre. Ja, get sniped, når du prøver at kigge på mig. Er han op igen der? Ham der maven der var nok. Kom, op, hvor er han? Han der? Det er ham. Wait, wait! Så spurgte jeg, når han kom op igen. Ja. Er han nok? Lige det sekund, jeg What? Stopper en bagfra et sted. Jeg kan overhovedet ikke se dem. Der er holdt jo mig, der svarede. Oh, rigged. Oi. Han er skyder efter mig. Han er helt nede. Nej, nu kommer jeg selvfølgelig op, så. Nej, han er nede. Jamen, han prøvede at komme op. Der er folk her. Nope. En på mig. Jeg lader at vende igennem, og jeg fandt op. Der er ikke nogen, så kom mig. Begge sidder af mig. Han er laser for skjold, han er nok den ene. Tak. Den anden. Nice. Han ramte 150. Et HV. Nok. Nugget. Nice. Nugget flunk. Hvor er de andre hen? Der er nok en her. Åh, det synes du var en god idé. Der her. Ja, han fik mig. Nej, han var noget første. Han. Jeg kan ikke holde. Jeg kan ikke ramme ham her. Oh my god. Opløn af. Okay. Han er død. Om jom. En nok. Han død. Han død instant. Okay. Så, er du klar nu, Matti? Der er flere. Der er flere. Der er ikke flere. Ja, nok. Jeg jo, der er en lige herovre. Der er en klar. Jamen, altså. Okay. Not up. Jamen for helvede. Vil I virkelig til døs? Hvad kunne man det? Ej, det var min. Han er ved. Nok. Der er en, der har 1 HP i udsiden. Ja, det har jeg nok snart. Så er han nok død. Kom, der er det også. Det kan han lige. Oh. Har nogen lige landet på os? Hvor den rammer det der så lidt. Nok der nu. Kommer så sådan. Ja, intet liv. Nogen der har medkit, bandage eller? Der er bandage og shield her. Åh. Oh no. Han løb, jeg løb ikke. Jeg skal løbe med, og så løber jeg. Her, kom. Jeg kommer. Nej, det er ikke noget, det var ikke noget. Nej. Oh my god. Fuck. Jo, okay, shit. Oh fuck. Det var heller ikke kendt. Ja. Ja, Bims, det er din, der. Nej, hvorfor kan jeg ikke det der? Oh my god! Vipse. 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 Oh my god, du er zip lines. Ja, det er lige bagved. Der er en nede shifty. Jamen, jeg er ikke nærheden af shifty. Ja, tre mand på mig. Du går bare ind i begge og mig i, at jeg kommer op. Den ene er nok til forhold. Åh, okay. Det er hun overlevet. What? Finishing. Kom op, de stod op med. Fint nok. Ja, jeg har bare ikke. Raven ned for bakken. Nå, vent, det var de sidste. Det havde jeg ikke lagt. Har de stået mig igen?